Mit navn er detektiv Arne Storm. Det er historien om den mest nederen periode i mit liv. Det havde været en lang dag på arbejde, og jeg så frem til at komme hjem og slappe af. Jeg havde afsluttet en stor sag, som mig og min partner havde arbejdet på i flere år. Vi havde lige fængslet en seriepædofil, som havde terroriseret området. Men så skete der noget, som jeg ikke havde forudset. Min elskede kone Charlotte var død. Hun var blevet myrdet. Jeg var i sorg, jeg skyndte mig at forlade min lejlighed, så jeg min partner, der stod udenfor og ventede. Jeg havde helt glemt, at jeg skulle mødes med ham. Jeg fortalte ham, hvad der var sket. Det ville aldrig blive det samme igen. Mig og min partner mødtes op hjemme på arbejdet. Vi var nødt til at finde ud af, hvad der var sket. Det her var den vigtigste sag i mit liv. Vi sad og diskuterede i timevis om, hvad der kunne være sket. Min partner spurgte mig, om der var nogen min kone kendte, som måske havde haft grund til at gøre noget ved hende. Men det var helt latterligt for mig. Hun havde aldrig gjort noget ondt ved nogen. Hun var et fantastisk menneske. Jeg kunne ikke se, hvem der skulle kunne finde på at dræbe hende. Så tænkte jeg, om der var nogen, der måske havde noget imod mig. Men der ville være 100 mistænkte. Jeg er den bedste detektiv i byen. Jeg fængslede mere end 1000 mennesker. Alle sammen seriemordere, terrorister og pædofile mandslinger. Pludselig kom min sekretær Sofia ind. Forførende som altid, hun kom hen mod bordet til mig og min partner. Hun havde endnu ikke hørt, hvad der var sket, så naturligvis fortalte jeg hende. Hun var meget involveret, kan man sige. Hun var i hvert fald rigtig interesseret i at høre detaljerne og så ud til at være meget forarget over, at min kone var død. Selvfølgelig, det var en forfærdelig ting, men på det tidspunkt tænkte jeg så, at det virkede lidt mistænkeligt. Pludselig rejste min partner sig op og forlod rummet. Jeg tror, han så nogen, han kendte eller sådan noget, men han gav ikke nogen grund til det. Jeg tænkte ikke mere på det. Det skulle jeg måske have gjort. Jeg blev og snakkede med min sekretær i... Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det blev, men solen var gået ned, da vi var færdige. Hun var mere forførende end sædvanligt, synes jeg. Selvom min kone lige var død. Det begyndte at blive langt mere mistænkeligt for hver minut, der gik. Vi endte med at snakke om barndommen, om hvordan vi havde været kærester engang. Pludselig synes jeg, at det blev for meget. Det passede os med, at hun endelig undskyldte sig og forlod rummet pludseligt. Jeg begyndte med det samme at efterforske sagen, jeg var alene. Nu skulle jeg finde mine svar. Der gik flere timer, hvor jeg sad og prøvede at få brikkerne til at falde på plads. Men jeg havde ikke nogen rigtige beviser på nogen. Men så kom min partner ind i lokalet, og han havde noget forfærdeligt at fortælle mig. Han fortalte mig, at han havde beviser for, at det var Sofia, min sekretær, som havde myrdet min kone, for at bane vejen for, at hun kunne få mig for sig selv. Jeg arrangerede et møde mellem os alle tre nede i arkivkælderen hen på kontoret. Da hun kom ned, stod vi og ventede på hende. Vi fortalte hende, at vi vidste, hvad hun havde gjort. Hun lød som om hun ikke vidste, hvad det var, der foregik. Hun syntes, det var latterligt. Så som om hun var lige ved at grine, men så opdagede hun, at vi mente det alvorligt. De varetægtsfængslede hende med det samme, og så begyndte jeg så at finde nogle konkrete beviser og prøve at få det hele til at falde sammen, så vi havde en ordentlig sag mod hende. Men så pludselig faldt brikkerne på plads i mit hoved, og det slog mig. Det kunne ikke være min sekretær, der var morderen. Jeg havde været sammen med hende den aften. Jeg var virkelig dum. Det var Ulf, min partner.